Vaniljekranse eller brunkager? Vaniljekranse eller brunkager? Vaniljekranse eller brunkager? Vaniljekrans. Brunkager. Brunkager. Jeg er helt vild med brunkager. Gløk eller nisseøl? Gløk. Nisøl. Gløk. Risalemang eller æbleskiver? Det var svært. Æbleskiver. Ej. Risalemang. Ej, risalemang. Nej, æbleskiver. Ja, Ja. risalemang. Grim julesvætter eller kaldt at spiller Søren Banjomus på venstrehåndsbanjo? Grim julesvætter. Venstrehåndsbanjo. Det er simpelthen bare stort. Æbleskiver. Åbne julegaver eller se Niels i en julemandskostyme? Åbne julegaver. Niels i julemandskostyme. Før i tiden, der kunne jeg godt lide at åbne julegaver. Nu elsker jeg at optræde i julemandskostyme. Indpakke julegaver eller pynte juletræet op? Pynte juletræet op. Så vil jeg hellere pakke julegaver ind. Et pynte juletræ op. Sidst, men ikke mindst. Jo. Allround Musiks julekalender eller Allround Musiks julekalender? Det er fandme svært. Det var jo en af de svære, det der. Jo. Allrounds julekalender. Allround musik, julekalender. Allrounds julekalender. Forever. Godt svar. Meget godt svar. Vaniljekranse eller brunkager? Ja, min ven. Nu skal du høre. Der Nej. smager portvin i den her. Skal jeg finde den? Det er sgu-